Nej, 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 Her er tilbage, selvfølgelig er det, min dame, og jeg vil komme tilbage til Maddo's kanal, kæmpe fornøjelse, selvfølgelig, we back, we up, Kom nu lidt. Æm, I havde nok regnet ud i forhold til øh, de mange videoer, hvor jeg jo så valgte at nævne, at jeg trods alt har været i Spanien. Øh, men jeg er jo så tilbage fra Spanien. Og jeg vil sige, hvis jeg ikke har nævnt, at jeg skulle til Spanien, så havde jeg faktisk ikke lagt mærke til det. Fordi this brother right here, jeg uploader daily, mens jeg har været i Spanien på Mademus kanal her. Og vi har også fået tre videoer på FIFA med kanalen. Øh, så det var også udmærket blandt andet en Premier League Prediction og sådan lidt af hvert. men nu er vi simpelthen tilbage igen. Og det føles lækkert. Alt talt, øh, jeg kommer til at snakke lidt mere i i podcasten nok på tirsdag omkring ferien og så videre, men øhm, uh... Kort sagt, bare at sige tak for støtten på videoerne, jeg har lagt ud, mens jeg har været væk. Der er også nogen, der måske lige har haft lidt øh, kontroversielle øh, ting, og den kunne vi jo blandt andet snakke om i dag. Jeg tænkte bare, at jeg lavede sådan en lille video. Øh, I'm back og så vil jeg give en update på FPL. Ting, jeg lige så godt kunne gøre. Øh, fordi jeg lavede faktisk en del ændringer, siden jeg lagde min video op med, at jeg sætter mit FPL. Og så til folk, der har en af det, så slutter jeg videoen af med det. Men det føles virkelig godt at være tilbage. Jeg har været 10 dage i Spanien, øh, og øh, faktisk så har jeg oplevet daily snaj. Øh, total prank. Jeg har faktisk ikke været i Spanien. Jeg har faktisk bare til leje lige en dag, helt sikkert, under uh, on the grind. Uh, nej, det har været, kort sagt, mega god ferie, det har været fucking lækkert. Og uh, jeg tog der faktisk ned i en periode, hvor det virkelig gik godt herhjemme. Altså sådan, trænede godt i fitness, og styr på kosten, streamede meget, vi begyndte at lægge TikToks op, uh, postede flere videoer på YouTube, Ved at sige. Så alt gik egentlig godt, så det var måske lidt uh, anderledes for mig at tage afsted på ferie, mens det gik godt herhjemme, og jeg følte, jeg var en god rytme. Men det var også rart nok egentlig, det var sådan, så tager jeg ned på ferie med en god feeling, og så kan jeg komme hjem, og så kan jeg blive ved med at gøre det øh, øh, godt igen, hvis man kan sige det sådan. Det er fordi, de andre ferier, jeg har været på normalt, der har det været sådan lidt, um, så er man burned out, som har man sådan virkelig brug for en ferie, hvor den her gang, der er jo så taget afsted, mens det er gået godt. Og det, er bare, altså, jeg føler, at begge ting faktisk kan noget. Både det der med at være burned out og tage dig ned, og så charge op og komme tilbage, og så prøve at give din chance igen. Men også det der med at tage afsted med en god feeling, har gjort det godt derhjemme, og så komme tilbage, og så bare være klar på, at hey, nu har man noget at se frem til, når man kommer hjem til Danmark, og det er, at man har gjort det for godt. Og så arbejdede jeg også enormt hårdt for, at op til ferien, at jeg kunne lægge nogle video ud, mens jeg var på ferie. Øhm, og det kan vi lige snakke om, fordi at det startede virkelig dårligt ude nede på ferien. Jeg var kommet ned og øhm, hvad det hedder jeg havde øh, haft en virkelig hård første dag, fordi vi har haft nogle problemer med at rejse. Så jeg kan snakke lidt mere om det, når vi når til podcasten, så kan jeg snakke lidt om det Men øh, de videoer, jeg fik lagt op på FIFA-marginalen, hvis vi lige skal snakke lidt om dem, det var... Øh, hvad det hedder en Jeopardy med, med, med J.K. Birke, øh, Premier League Forces, and draft Channels og så Forbindet Fodboldsang. Den blev taget sindssygt godt mod. Den er endda på fucking hot lige nu. Øh, gaming, altså hvad sker der for det? 15 lige nu, kom nu det. Øhm, så de videoer var egentlig ganske fine, igen 12.000 visninger, 10.000, 6.600 Det er en forudsigelse, det er sådan lidt, øh, om folk kan lide det eller ej, det er jo lidt smag og Og så den der som også fik 10.500 visninger, det var faktisk også skide godt Men det er klart at den der tog flest overskrifter mig Jeg var kommet derned, jeg har haft en fucking hård dag øh, Det var virkelig ikke gået efter planen til at starte med på ferien Fordi der var noget transport og lidt, der var fuck op for os Og jeg kommer bare derned, skal have noget mad øh, Tjekker lige min YouTube-kanal, hvor jeg har uploadet Og brother, så bliver jeg bare, altså jeg bliver bare restet til højre og venstre øh, nede i kommentarfeltet her, og det, jeg blev virkelig ked af det på den første dag, hvor jeg var nede på ferien. Øh, men jeg skulle, jeg skulle lige op i igen, fordi selvfølgelig skulle det ikke lade påvirke min ferie, men, men det var det der med, at, at folk de giver virkelig til, når jeg forstår, altså sådan, jeg, igen, jeg lavede så en til folk, der har set videoen, inden jeg lagde op, men jeg lavede en kommentar, hvor jeg basically bare skrev, at sådan, jeg beklager super meget for øh, problemerne i videoen, og, men, men jeg følte ærligt talt, at det var en, at selve Jeopardy'en var, var god, så derfor så vil jeg gerne posten, og jeg følte, det var lidt waste ikke at poste og så skulle jeg på ferie, så jeg havde ikke nogen video, så tænkte jeg sådan, jeg tænker ikke, at folk tager det så tungt, men jeg havde også et der på i den her video, og han puttede ikke super meget vægt på, at, øh at, der var en fejl, eller fejl i videoen. Det var bare ligesom hurtigt, hurtigt, og så vi videreagtigt. Og jeg tror, det var lidt det, der fuckede op. Det var, at folk, de havde lidt ansøgt til, at jeg var ligeglad. Jeg vil også sige sådan, hvis jeg havde lavet noget, hvis jeg havde gjort noget om i den her video Et jeg havde sat det her op anderledes, hvis jeg selv havde redigeret det. Igen, jeg lægger mig flat ned, det er min video, så jeg, jeg, tager alt ansvar for, at videoen ikke er blevet, som den skulle. Jeg havde lavet grafikken anderledes, og jeg havde ikke bare sat den op fire kanter, fordi det er kedeligt. Nummer to ting, mit cam, det gik i stå, så hvorfor fanden skal jeg være på skærm? Så jeg havde legit bare fjernet mig selv, det er bare waste of space. Øhm. så fik jeg også hate for noget andet, altså der var sådan mange, der skrev sådan, åh, du er en lorte jeopardy, basically, altså sådan, øhm. der var en, der havde skrev sådan 61 likes på, at han føler, at skulle være længere, det er færdigt, tager jeg imod. Øhm, så var der en her, der skrev, at videoen skulle være skrottet og det var dårlige spørgsmål. Se, der var mange, der skrev sådan, at det var dårlige spørgsmål, og det fik mange likes, det forstod jeg bare ikke rigtigt. Altså sådan, quizzen slutter jo af med, at øh, både øh, JK og Begge er på minuspring. Og så vil jeg jo antyde til, at spørgsmålene har jo været gode nok, siden da de er blevet udfordret. Altså sådan... Jeg, er med på, at folk de normalt godt kan lide at se, at begge og Joko de klarer sig godt. Men jeg føler altid, at jeg faktisk har stillet nogle spørgsmål op, som var anderledes. Altså sådan, hvem var spilleren, der var mest i offside, eller sådan noget og lignende. og så også det her med sådan random kampe, hvor de sådan skulle gætte de forskellige ting. Øhm, synes jeg også var nice øh, Så jeg synes det var lidt nogle andre spørgsmål Derfor så også nogle gode spørgsmål I stedet for at det bare var de klassiske Og det blev jeg bare svinet til for Så det, det Igen jeg har det jo sådan lidt, hvis, hvis spillerne der spiller jeopardy bliver udfordret, jamen, så må det jo betyde, at det er nogle gode spørgsmål. Men åbenbart så var det nogle dårlige spørgsmål. Jeg, jeg forstod altså ikke, ikke den kritik. Men alt andet i forhold til at min cam frossede, min skærmoptagelse frossede også. Så det blev bare en bøvlet og lorte video Og jeg beklager Og trust me, jeg overvejede også at tage den ned Men igen, den blev bare Altså sådan visningsmæssigt blev den stadig taget godt imod Og jeg føler faktisk efter jeg skrev den her kommentar Hvor jeg sådan virkelig puttede vægt på Jeg beklager at grafikken er sådan Jeg havde faktisk også skrevet det i beskrivelsen Men alle læser i beskrivelsen, jeg forstår godt Jeg har puttet mere vægt på det her nede i kommentaren End der blev gjort i videoen Og det virker som om folk bagefter det er sådan Okay, det skulle sgu færdigt, mand Altså sådan det er ikke verdens undergang. Det var bare sådan, jeg havde virkelig fået mange sådan kommentarer. Der var også en eller anden, der skrev sådan, Uh, altså no hate, men det er nok den værste video, jeg nogensinde har set. Uh, spørgsmålene var elendige. Igen, jeg forstår ikke det der med spørgsmålene var elendige. Jeg synes ærligt talt, spørgsmålene var, var relativt gode. Så er der nogen, der skriver sådan, at, uh, at der var lidt for mange Arsenal-spørgsmål. Og sådan, hvem, hvem, skal kunne gætte, at uh, Arsenal kun signede uh, i 15-16 sæson for 15 millioner pund. Uh, men der var jeg jo sådan lidt... Altså, i vis anden scenario, så havde Joko ind på det spørgsmål, og så havde Joko svaret rigtigt på det, fordi en hver Arsenal-fan kan huske, at i 15 sæson der kun blev signet en spiller, og det var en målmand, der blev ikke signet nogen markspiller. Så hvis Joker havde på den, så havde han også fået point for den. Jeg, altså begge får et spørgsmål om, omkring øh, en januar transfer i 2011 for Liverpool, og der tænkte jeg bare sådan, nå, men det var Luis Suarez, så må ikke, den er ret oplagt. Og det var den jo så ikke, men ærligt talt, jeg synes jo, det var et godt spørgsmål, fordi det er jo ikke en eller anden unknown spiller, de har signet. De signet fucking Luis Suarez, som gik igen og fucking plukkede mål ind til højre og venstre i Premier League. Så jeg synes altid, at talt, kritikken omkring spørgsmålene var lidt lidt mærkeligt. Altså, sådan, det, for, det, forstår jeg ikke. Men igen, vi er jo så forskellige, så må jeg jo bare lade være med at lave Jeopardy, hvis folk ikke er enige i, at, at, mine spørgsmål er gode. I guess. Det kan også være, at når jeg skal til Jokko og begge med, så jeg bare skal stille nogle babyspørgsmål, så får de rigtigt, og så øh, kalde de små børn sidde og være sådan, Yay, begge og, Yoko, godt, og godt. I don't know. Uh, sorry, jeg er lidt sorgelig omkring det, men it is what it is. Kameraoptagelse, skærmoptagelse, fucking lort, og video var også Jeg lægger mig fladt ned. Det var en lort video. Men spørgsmålet, jeg forstår ikke den partiet. Nok om det. Vi behøver heller ikke øh, snakke så meget om det længere. Jeg vil jo så sige, Udover den video, som tog lidt hårdt for mig At den fik så meget kritik Så de andre blev faktisk taget godt imod Altså folk har virkelig været positive omkring min forudsigelse Det troede jeg ikke folk ville være Draften blev også taget okay imod Og forbindt fodboldtanker er folk virkelig hoppet på En god bølge omkring den, og det er jeg pisseglad for Fordi jeg synes det er et fedt koncept Så jeg var bare glad for at folk godt kan lide at se det Så Ja, og så ellers Mettemus kanalen, altså sådan, der har været reaktionsvideoer ja, men der har også været mange stream-videoer, altså sådan, Chips Tirlis, jeg er med på, at jeg så lige en kommentar på den her video i går, med at folk de skrev sådan, øh, nu skal jeg lige se, øh, var det ikke den der var, ja præcis, så random videoer jeg laver. I know, men igen sådan Stream video. jeg synes det er en vibes nok video, og så igen der var nogle fodbold reaktioner, men så var der også den her med chatten kom med upopulære holdninger, Tirlis står trøjer, jeg lavede lige den der video inden jeg rejste, at jeg skulle pakke til Spanien, Øhm, jeg lå mit chat, lå Premier League Altså, hvis det er noget, vi ser mere af på mandmuskanalen, meget gerne skriv det. Øhm, det er så pris hvor jeg lavede også mit set og mit FPL. -hold. Så der kommer også lidt anderledes video, mens jeg var dernede, og det var jeg faktisk øh, ret tilfreds med. Nu er vi også snakket nok YouTube snak. Jeg tænkte bare lige, at jeg vil catch up omkring det, fordi jeg føler sådan, at skulle sidde og snakke omkring den her FIFA-mat-video i, øh, i podcasten, det vil være lidt boring. Øhm. Det var lidt ærgerligt, det var, det var virkelig ærgerligt, men igen, det er heller ikke en video, jeg er stolt af, det, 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 det er bare lige, så vi lige får det clearet, det er ikke en video, jeg er, er stolt af overhovedet, men spørgsmålet forstår jeg kritikken, alt andet, Giv mig fucking et en losing til højre venstre, fordi jeg er med på, at min standard skal være højere end det, og det, jeg tror også, det er fordi, at inden den her video, JPD-videoen, der den her video blev taget virkelig godt imod, den her video er blevet taget virkelig godt, den her video, altså sådan en redigering i de her videoer er taget et skridt op, og det har folk kunne se, og det har de givet mig virkelig meget ros for. Så forstår jeg godt, at når der så er kommet hvad? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 videoer streg, hvor der har været virkelig godt. Og så den her, hvor det er sådan virkelig en ass video. Så forstår jeg godt, at folk de er sådan lidt, Mad, hvad laver du? Øhm, så er det, altså, meget af kritikken vil jeg også lige sige, til sidst, til sidst, meget af kritikken vil jeg også lige sige, at kan jeg godt mærke, at folk egentlig bare mener med sådan, de mener ikke, Matt, fuck du er klam, fuck du ulækker, du burde dø -agtigt. men de mener mere sådan, mat vi ved godt, du kan gøre det bedre, så gør det bedre ikke? Øh, så jeg, jeg, er også med på, at meget af kritikken er egentlig bare ment med kærlighed, og sådan, mat vi ved godt, du kan gøre det bedre, så kom nu lidt -agtigt. Så det, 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 det respekter jeg også. Så jeg vil lige sige, det var ikke kun hate, jeg fik. Der var også nogen, der faktisk var sådan lidt, hey, vi, vi forventer bare en bedre standard af mand, fordi vi ved, at du kan lave bedre video. Så færdig. Anyways, FPL, lad os lige runde videoen af med det her, så har vi lavet sådan en rigtig I'm back video. Øh, men ja, der kommer daily uploads igen på Mademus kanal, regner med. Øh, FIFA Mekanik skal desværre også køre derude af. Jeg overvejer lidt at lave noget watch along i den her weekend, fordi de andre kan ikke lørdag, så tænker jeg sådan, så laver jeg bare en streamer hjemme, hvor jeg laver noget watch along på noget Premier League, fordi jeg skal bare se fucking Premier League weekend. Jeg har jo ikke, jeg har ikke set så meget Premier League i sidste uge, eller jeg har faktisk set lidt, øh, da jeg var dernede, da jeg, jeg fandt et pop, og så, du ved, så jeg bare drukket øl og bare så set Okay meget Premier League, men selvfølgelig jeg har også været på ferie, og jeg var været sammen med Laura, så det var også været lidt begrænset. Pre uh, FPL, uh, jeg endte faktisk med det her hold, og det er et helt andet hold, end hvad jeg er sat til at starte med. Jeg havde blandt andet Salah på mit hold, ham tog jeg ud, uh, fordi jeg fandt bare mere value. Jeg, jeg havde jo Saler, og jeg havde ikke hålen på mit hold, og jeg tænkte bare, bro, altså alle har jo fucking HLM. Det, det ender med at være et el for mig på den lange bane, tror jeg, hvis jeg ikke har så er jeg endt med at få Salah ud, få Saka ind, da jeg også føler, at Saka har en god value, og igen, som I kan se, faktisk også endt med at score og lave den sidste det samme som Salah har lavet. Øhm, Shota, kan jeg faktisk ikke huske, om jeg havde en, øh, vi bliver faktisk lige nødt til at sammenligne. skal vi lige samle en, øh, ma Mademuse, Mademuse, skal vi lige have en her? Det er en rigtig dejlig video det her ikke, hvor jeg sådan ikke klipper et eller noget, men hvor vi bare lige hygger. Jeg har heller ikke hørt noget. Teknisk set har I hørt noget fra mig i lang tid, men det har I ikke. Jeg har været fucking på færd. Jeg skal lige se, hvilket hold endte jeg egentlig med. Jeg endte også med Martinelli, ham tog jeg så også ud. Endte med at tage en ud også, så jeg endte med at gøre en del. Smith Roran, Shota Roran, Holtzono Doran, Akanji, Gabriel. Havde jeg Gabriel på den andet hold? Har jeg ikke haft Gabriel på det andet hold? Oh, jeg havde Gabriel på den andet Guardiola har jeg heller ikke indbollet længere. Reja har jeg nede på mål, det har jeg også her. Øh, uh, har jeg heller ikke op på toppen, der har jeg jo så fået Holland. Altså, jeg har Watkins, Isak og Holland betyder jo nærmest automatisk, at jeg ikke kommer til at tabe mit FPL på strikers. Jeg har legit de tre bedste strikers deroppe, vil jeg selv mene. Øh, uh, lidt ked af, at jeg ikke har en kungo, Jeg tror faktisk, han går en god sæson med. Men de andre har jeg det okay med Så ja Jeg slutter første runde af Game week 1 Med 66 point Det tager vi gerne Når average ligger på 57 Og i de forskellige ligaer øh, Der er selvfølgelig mange med I relevant podcast liga og så videre øhm, I Søndagsklubben Som JK har valgt at kalde det Sunday Club Der skal en seriøst Fuck af, Det mener jeg Ellers så går jeg mok øh, Der ligger nummer 2 Kom nu lidt Efter Game Week 1 JK Jeg ved ikke Altså sådan Manden vælger bare lige at få Et ekstra point øh, Lidt øh, finished Også bare fordi han bliver Carried af Salah Altså ærligt talt men altså så ser det faktisk okay ud, altså jeg ved ikke, jeg ved ikke lige hvad Mørens har valgt at købe, men han er noget på 37 point. Så ja, det var FPL-updaten, og hvis I lige skal have FPL-update op til den nye game week øhm, så kan I altså se her, at jeg har skiftet Saka ud, jeg har transferred ham ud. Og jeg tror faktisk, at jeg kommer først til at train for ham ind igen, efter Arsenal har mødt både City ude og Tottenham ude, så får jeg ham ind igen. Men jeg har taget de brødende ind, og det øh, har jeg simpelthen fordi, at de blander sig med Ipswich, men de skal også med West Ham, Brentford... Så der er bare god value at hente lige her øh, omkring KDB. Og ærligt talt, øh, jeg håber selvfølgelig, at han gør noget, men han plejer altså at spille fucking godt mod Arsenal. Så derfor så er jeg her med nu. Øh, jeg kommer til at give captain til Holland selvfølgelig mod Ipswich, -E og ellers så bliver det nok sådan her, jeg tænker at, stille op. Det har jeg da ganske fint med. Stille og roligt. Hvis vi lige skal slutte videoen helt ordentligt så kan vi da også lige gå ind på PL Show. fordi at jeg ikke har, øh, jeg har ikke været med på fucking podcasten, så I har jo ikke hørt de forskellige ting. By the way Jeg var lige inde på podcasten Og jeg har åbenbart fået øh, Rigtig god kærlighed øh, Jeg ved ikke lige hvad der sker for det øh, Men det er, det er jeg mega glad for Så tak til dem enden Der sådan lige øh, Har kommenteret dig Nå jeg fik 30 point i sidste uge I kan lige det se det her Jeg kan ikke gå det igennem Fordi så videoen bliver simpelthen for lang Men 9 point øh, Arsenal Wolves Øh, Bormor fra Majors Sport Rån. Match of Dig var tæt på rammen. Det er fair nok. 2 to Ja, det var okay. 30 point tager jeg gerne. Og rundens kampe har jeg valgt at gøre sådan her. Øh, I kan bare lige få det se. Fordi videoen skal heller ikke blive for lang. Øh, men ja, Brighton. Jeg har måske til at vinde. Ærligt talt. Øh, City, jeg tror de tæver i Switch. Jeg tror også, vinder mod Villa. 1-0. Øh, ude. En meget, meget snøv sejr. Jeg tror, Wolverhampton kommer til at tæve Chelsea. Ah, bro, jeg har bare en eller anden feeling. Øh, men ja, by the way. Altså sådan, det var legit lige her i går. Tror jeg det var, at jeg kom hjem og så tjekker jeg bare lige podcastene, fordi jeg har lyttet til podcastene, men jeg har ikke tjekket kommentarfeltet, fordi jeg gad ikke have, at det påvirker mig nede på ferie. Normalt, så nogen, når nogen af os er afsted på ferie, så kan folk godt finde på at måske at skrive et eller andet sådan, Nå, podcasten er meget bedre uden ham her. <laughs> så jeg tænkte sådan, ved du jeg lader være med at tjekke kommentarfeltet, så kan jeg altid tjekke det, når jeg kommer hjem. Og jeg så bare sådan, jeg scrollede ned her, fucking forrige episode, man kommer faktisk til samme humør en del, eller skulle podcast, 36 likes, altså what the fuck, dude. What the fuck? Matt er jo også the goat. Come on. Uh, så so det vil jeg bare lige sige tak for. Hvis I har liket den her kommentar, eller Alexander, hvis det er dig, uh, tak for det. Det var en mega sød kommentar. Altså, der blev jeg sådan helt glad. Der var sådan lidt, hvor fanden har jeg egentlig ikke tjekket, da jeg var på ferie? Det havde gjort mig meget glad af på ferie. Uh, også bare den her. Uh, det er Alexander igen. Alexander, jeg tror, Alexander han er min største fan. Uh, men 18 likes igen. Det er altså hyggeligt med begge og møns, men det bliver godt at komme tilbage med med på, på, på podcasten. Virkelig sødt. Uh, så Much love from here. Ja, uh, yeah. det, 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 det bliver jeg bare virkelig glad for. Så det vil jeg bare lige sige sådan. Jeg ved ikke. Nogle gange, så kan jeg sikkert være en eller anden. Øh, lyd som en eller anden arrogant type. Eller, eller, men der må jeg altså bare indrømme. Der, blev, der fik jeg lidt sådan. Der, der havde jeg lyst til at kramme jer alle sammen. Altså alt talt. Så ved jeg godt, at jeg er blevet til til at få jepet i videoen. Men, uh, men jeg elsker jer alle sammen. Det gør jeg. Og øh, jeg vil elske jer, hvis I er liket. Jeg vil elske jer, hvis I trykker subscribe. Og så altså, være klar på en masse content igen. Stream kommer nok til at starte enten, altså hen over weekenden på en eller anden måde, jeg finder lyder af. Øh, jeg satte på, at det bliver i morgen, altså fredag. Øh, men vi ser lidt på det. Det har været godt lige at waffle lidt igen for jer. Æh, jeg jeg mig til at lave video igen, jeg glæder mig til at streame igen for jer. Jeg ja, savner jer derude. Jeg elsker jer alle sammen. Og øh, ja, så øh, skriv en kommentar for forskellige Jeg har snakket om en del. Jeg har faktisk waffle en del det, Men jeg prøver, at I skal jo tænke på, at jeg har ikke jappet i 10 dage. Jeg har brug for, jeg har brug for Jeg, jeg synes, og jeg glæder mig til podcasten. Jeg glæder mig super meget til podcasten, Så jeg bare skulle fucking jap yep, derude af. Kom op. nok om det. Hey, mega fed dag. Øh uh, tak fordi I gad så med. Tak fordi I gad at høre mig hjælp, Og så ses vi i næste video PEACE